Velkommen til klinikken. Vi er et team af fysioterapeuter, ergoterapeuter, afspændingspædagoger, pilatesinstruktører og massører. Værsgo at komme indenfor. Jamen, i uge 37 i sundhedsdagene her har I mulighed for helt gratis at komme ned og prøve cirkeltræning hos os her i Fysioterapi og Træningsklinik. Cirkeltræning er en træningsform, der træner hele kroppen, træner den meget varieret, og man får både trænet styrke, stabilitet og kondition og balance. Hos os har vi 17 forskellige øvelser, man skal igennem, som er fordelt ud rundt i lokalet her. Og dem skal man igennem på 25 minutter, og der når man cirka igennem lidt over 2 omgange. Vi har valgt det sådan, at man skifter imellem styrkeøvelse og konditionsøvelse skiftevis, for på den måde så kan vi holde pulsen og forbrændingen op hele tiden, for på den måde så at få mest ud af træningen. Jeg kan vise et par eksempler på et par øvelser nu her. Og her der har vi en øvelse her, hvor Tanja hun er i gang med at styrke overkroppen. Hun laver et træk bagover, imens hun laver en rotation omkring overkroppen, og på den måde så får hun styrket og stabiliseret de skrå mavemuskler, og de roterende og stabiliserende muskler omkring rygsøjlen. Så det er sådan en mere styrkebetonet øvelse, den her. Herovre ved siden af, der har vi en konditionsøvelse, så kan man rigtig give den godt med gas, og få pulsen op at køre. Uden at, hvad kan man sige, uden at de vægtværende led bliver belastet unødigt. Her i sundhedsdagene i uge 37, der laver vi også pilates for alle, så man er meget velkommen til at prøve pilates her hos os, især hvis man ikke har prøvet det før. Pilates er en træningsform, hvor vi arbejder rigtig meget med stabilitet, og vi arbejder meget med kropsdelenes placering i forhold til hinanden. Det er rigtig vigtigt i pilates, at man har kontrol over, hvad man laver. Og vi ser tit, at det er de der ukontrollerede bevægelser, som giver skader. Så hvis man kan lære at have en ordentlig holdning, være bevidst om sin holdning, være bevidst om sine bevægelser, så kan man få rigtig meget ud af det. Og det arbejder vi rigtig meget på her. Man kan også komme ned og prøve pilates på reformeren. Det er den her maskine. Den er rigtig god til folk med mange smerte, og til at arbejde med det, vi kalder alignment, altså kropsholdning. Hop, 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 og så siger vi hop ud til venstre side med højre ben, i midten, til side, en gang til. Så tager vi højre frem, og tilbage, venstre frem. Her må vi så meget gerne sætte hoften frem, og samtidig. Der, og tilbage. Løft lidt på det bagerste ben. Og så tager vi lige nogle arme på, som siger, åbne op. Åbner op. Og nu. Højre frem. Tilbage. Venstre frem. Tilbage. Højre frem. Tilbage. Venstre frem. Her på klinikken har vi også breakdance interval, som er en form af lidt hårdere, måske sjovere intervaltræning her i dansesalen. Og den er så opbygget på den måde, at man får lavet trin, kører igen, igen, igen. Så bliver man rigtig varm. Så får man lavet flere trin, og efter det, så kan man selv sætte det her sammen. Danse breakdance. Vi danser til soulmusik, funkmusik og også kommerciel musik. Lidt det nye, pop og så videre. Og det er for folk primært mellem 20 og 50. Men alle er selvfølgelig velkommen. Håber vi ses. Og jeg er også meget velkommen til Soul Dance her på klinikken, som er en sjov form af dans, hvor man danser meget med hinanden. Det er lidt ala line dance, men måske for den yngre generation, eller bare for den, som er frisk på noget. Lidt hårdere, lidt mere udfordrende. Velkommen. Vores behandlingsmetode bygger på den seneste forskning inden for fysioterapi og kroppen og bevægeapparatet. Så hernede der kan du opleve en høj professionel undersøgelse, behandling og genoptræning. Vi har stor erfaring inden for undersøgelse og behandling. Hvis det er, du har en sygdom, eller en overbelastning, eller en idrætsskade, en forstuvning, hvad man sådan kommer ud for i idrætslivet eller i det almindelige liv. Eller hvis du har en kronisk sygdom, så kan du også komme herned og få det behandlet. Hvis du har været inaktiv over en periode, så kan du også komme herned, fordi så har vi nogle motionstilbud, hvor det er, at du kan være sikker på, at du får effekt af din træning,
men du også træner i trygge omgivelser, så du ikke får skader, når det er, du begynder at motionere. Så kig ned til os i uge 37, så glæder vi os til at tage imod dig.